timer. Dennis Hepsgaard i Skanderborg mener, at det blot er et spørgsmål om at vælge det rigtige mærke, når man køber en brugt bil. Desværre er den bil, han anbefaler, for længst udsolgt. Men Henning Carlsen har besøgt ham for at få en tur i hans gamle bil, og med det indslag siger vi hermed tak for i dag. Sådan her kører Dennis Hepsgaard til hverdag. Bilen er en Mazda, og den er god nok til at transportere familien rundt. Men det regner Hepsgaard ikke rigtigt som bilkørsel. Når der skal køres bil, så har han et klenodie i baghaven. Dennis Hepsgaard, inden du starter den, så vil jeg godt spørge dig, hvad er det for en bil, den her? Det er en Bugatti fra 1911. Det må være en af verdens ældste, ikke sandt? Det er, så vidt jeg har kunnet finde ud af, den 3. eller 4. ældste. Jeg er ikke helt sikker, men der står et par på museer rundt omkring, ja. Hvor har du den fra? Den har jeg fundet i 1960 på en dødsboauktion oppe i Thy, som en bunke gammel jern. Og så har du selv sat den sammen? Det har jeg, ja. For det er jo hobby hos nogle af os, der er lidt gale, ikke sandt, at sådan noget, det skal reddes. Og selve teknikken i den, det har været en utrolig stor glæde for mig og inspiration hver eneste dag at skulle finde ud af både dit og dat og få det til et færdigt resultat, som man synes, man kunne være bekendt. Jeg ved, du har samlet en gammel Humber også, og nu er du i gang med en gammel Fiat. Men hvordan finder man dem frem? Humberen købte jeg over på Egeskov og satte den i stand. Og da den så var færdig, så viste det sig alligevel en lukket vogn. Det var ikke rigtig noget for os i familien her, så vi byttede den altså for en Fiat, en åben Fiat fra 28, som vi arbejder på i øjeblikket. Ja, Fiaten, det bliver også en åben sportsvogn som den her, men bliver det en Bugatti? Det gør det aldrig, nej. Den har slet ikke det forfinede over sig, som Bugattierne har det. Bugattien er noget særligt, også rent teknisk. Nu er det ret koldt og klamt i vejret i dag. Tror du, den kan starte? Om den kan starte, det tror jeg nok. Vi kan da prøve. Ja, prøv en gang. Sådan. Første gang. Må ikke det giver lidt i dem, som måtte gribe til hårde ord og pronto, før der kom liv i kassen i morges. Og bilen her er 72 år gammel. Og den kan mere end blot starte. Den kan også køre. Lad os tage på en kort tur med Dennis Hepsgaard og datteren Louise. Men spænd sikkerhedsselen. Det går stærkt. Ettore Bugatti byggede sportsvogne, og de skulle køre hurtigt. Og selv i dag kan denne model 13 fra 1911 presses op over de 100.